Radioaktivitet. Når man snakker om atomer og atomkerner, er det vigtigt at kende flere forskellige begreber. Herunder er følgende: nukleoner. Nukleoner er en fællesbetegnelse for atomkerners bestanddele, dvs. både protoner og neutroner. Nukleontallet, betegnet A, er antal af nukleoner i kernen. Så er der atomnummer. Alle grundstofferne i det periodiske system har et entydigt atomnummer, også kaldet grundstofnummer, som direkte fortæller, hvor mange protoner der findes i atomkernerne for det pågældende grundstof. Dette betegnes Z. Atommasseenhed er en størrelse, der anvendes til at angive massen af partikler på atomart niveau. Størrelse det angives i unit U, som er, hvilket man kan se her, 1 unit det er lige 1,660538922 gange 10 minus 27 kilo. En nukleon, den vejer 1 unit. Så er der isotoper. Isotoper er et grundstof af atomer, eller rettere atomkerner, som har samme atomnummer Z, men forskellige atommasser A. Antal af neutroner veksler. En atomkerne kan godt have det samme antal protoner, men et andet neutrontal, og det er disse, som kaldes isotoper. Et eksempel på isotoper, det er Pb eller bly, som man kan se her. Der er 206, og man kan se her, at de alle sammen har samme atomnummer, men forskellige atommasser heroppe. Så nu ved vi altså følgende, når man kigger på grundstoffer, at A, det er atommassen, som er den samlede masse af neutroner og protoner i kernen, og Z, det er en fysisk betegnelse for atomnummeret. X er forkortelsen af grundstoffets navn, som man kan se her. Og atommassen, den kan så findes ved at lægge antal protoner og neutroner sammen, som det ses her. Her er Z som sagt atomnummer protontallet, og N det er antallet af neutroner, også kaldet neutrontallet. Så er der lidt om stråling her, og der findes to slags stråling. Der er partikelstråling, som man finder i form af alfa- og beta-stråling, og så er der elektromagnetisk stråling, som er gammastråling. Gamma. En atomkerne kan være exciteret til en højere tilstand, hvilket efterlader den med et overskud af energi, og det er den overskydende energi, som atomet vil skaffe sig af med ved at henfalde til grundtilstanden fra en exciteret tilstand, og herved udsender den en foton. Og det kan man se her på billedet her, hvordan den exciterer fra en kernetilstand til en anden, og her bliver der så udskilt et foton. Dette kan også så betegnes ved det her, hvor man ser den her stjerne, det viser, at der er overskydende energi, og den bliver så her udsendt i form af en gamma-atom. Og det kan også ses her ved barium, hvordan det ser ud. Alfa-stråling. Det har følgende tegn for alfa. Og alfa det er sådan set bare en udsendelse af en heliumkerne, som har 4 nukleoner. Og det kan så ses her, hvordan den så vil henfalde, hvor at man tager atommassen og minuser med de 4, og atomnummeret eller protontallet og minuser med 2, og så vil det så få den her overskydende heliumkerne. Det kan så ses hernede, hvordan radium bliver til radon plus en heliumkerne. Så er der beta-minus stråling, og det her kan man se tegnet heroppe. Beta-minus, det er en neutron, som omdannes til en proton, en elektron og en antineutrino. Overskud af neutroner, de bliver simpelthen omdannet til en den overskydende neutron bliver omdannet til en proton. Og det kan sådan ses hernede, hvordan det gøres.
Og det her, det er antineutrinoen og elektronen her. Og her kan man så se, hvordan neutronen bliver omdannet til en proton her, plus en elektron og en antineutrino. Så er der beta plus stråling, og her ser man tegnet igen. Ved beta plus, der sker den omvendte proces af beta minus, hvor en proton omdannes til en neutron, en positron og en neutrino. Og det kan igen ses hernede, hvordan det forløber sig. Her har vi positronen og neutrinoen. Og igen her kan se, hvordan en proton bliver omdannet til en neutron, og så den her positron og en neutrino. Okay, radioaktivitet. Man kan spørge sig selv, hvorfor der er nogle isotoper, som er ustabile, altså at de er radioaktive. Og svaret på det findes ved, at man kigger på de indre kræfter, der virker mellem nukleonerne i en atomkerne. Der findes kernekræfter, som får nukleoner til at tiltrække hinanden. Og kernekræfterne, de er meget kraftige, men de er godt nok kortrækkende, altså de er ikke så voldsomme udenfor, kun indeni. På den anden side vil der være en elektrisk frastødning mellem protonerne, da positiv og positiv selvfølgelig vil prøve at frastøde hinanden. Den kraft, det skyldes den elektriske frastødning, er langtrækkende. Det vil sige, at to protoner, der befinder sig i hver sin side af en atomkerne, vil stadig kunne mærke hinanden, frastøde hinanden. Så altså som sagt, så er radioaktive kerner, de er ustabile, og ustabiliteten kan groft sagt skyldes følgende tre ting: et overskud af kernepartikler, altså nukleoner, en ubalance mellem antal af protoner og neutroner, og et overskud af energi. Her på billedet, der ses så en af de mest kendte radioaktive stoffer, som er uran. Yes. Så her er der et kernekort, og et kernekort, det kan bruges til at bestemme, om en kerne den er stabil eller ustabil. Og man kan så kigge her ved at kende protoner og neutroner, og så vil man så kunne finde, ved at have de to tal, vil man kunne på kortet her, så man kunne bestemme, om kernen den er ustabil, om den alfa henfalder, om det er en beta plus henfald eller en beta minus henfald. Så er der Bohrs atommodel og gammastråling. Og både tunge og relativt lette grundstoffer kan henfalde til et andet grundstof ved at udsende en beta-partikel, hvilket kan ske på to måder. Atomer de består af en kerne af protoner og neutroner med en sky af elektroner rundt om, som det er beskrevet i Bohrs atommodel. Ligesom når en elektron befinder sig i en exciteret tilstand og henfalder til grundtilstanden, udsendes en foton. Og det samme er princippet for gamma-henfald. Her er det bare den ustabile kerne, som befinder sig i en exciteret tilstand, og når den så henfalder til sin grundtilstand, udsendes der stråling i form af gamma, som er mange gange kraftigere end fotonen. Og det er jo samme princip som i Bohrs atommodel, som jo siger, at kernetilstanden den hopper mellem en tilstand til en anden, den kan ikke befinde sig imellem. Og når den så hopper, så udskiller fra en højere til en lavere, så udskiller den jo en foton, og det er det samme, der sker ved gamma. Okay, så kan man så snakke om radioaktiv stråling, det er en god ting, eller om det er en dårlig ting. Og om det i virkeligheden opvejer det gode, om det gode ved stråling, det kan opveje det onde. Fordi der er jo sket flere ting. Altså her på billedet, der kan man se Madame Curie, Marie Curie og Henri Becquerel, som opdagede radioaktiviteten. Og hernede, der kan man se Enola Gay, som var et af de fly, der blev brugt til at smide atombomber over Nagasaki og Hiroshima. Og hernede beskrives, hvordan man bruger stråling til kræft. Og som sagt, så er der jo blevet brugt radioaktivitet til atombomber, som både kan være nok mest en dårlig ting, fordi det har skadet så mange
Men man kan også se på den positive side, at vi bruger stråling til at hjælpe os, når vi har kræftpatienter, til at ligesom være med til at nedbryde kræften i folk. Desværre, og så bruger vi selvfølgelig også øh, radioaktiv stråling til atomkraftværker, som hjælper os med at give energi ved at bruge fission og fusion. Desværre så de her atomkraftværker har jo også nogle gange nogle dårlige sider, hvilket man kan se ved Tjernobyl-ulykken og ulykken i Japan i 2011, som godt nok ikke var en menneskeskabt ulykke, men en natur en, hvor der var jordskælv, og så ramte det atomkraftværket, som så ligesom ikke kunne klare det her kraft, og der kom så stråling ud. Så det vil altid være siden, man lige ser på det, om det er godt eller ondt.